er tilbage igen på Christiansborg som almindeligt folketingsmedlem. Det glæder mig rigtig meget til. Der ligger rigtig mange spændende opgaver foran og venter. Faktisk kan jeg også i de her dage fejre, at det er 10 år siden, jeg blev valgt til Folketinget for første gang. Her på Christiansborg kommer jeg til at beskæftige mig med forsvars- og udenrigspolitik. Et område, som jeg kender rigtig godt, for det var et område, jeg faktisk startede med, da jeg blev valgt i 2001.